Der er nogle mennesker, som er så kreative og innovative, at de ikke lader sig stoppe. Uffe Lauke Jensen er en af slagsen. Først producerede han den første danske motorcykel siden Nimbus. Så præsenterede han os for rensning af en bilmotor med brint. Og nu vil han rense blandt andet bil- og motorcykeldele med laser. Her vil jeg prøve at forklare en lille smule om, hvad laser kan. Laserrenseteknologien er en nyere teknologi, som vinder frem i hele verden. Ja, ved laser er vi de første i Danmark, som kommer med et produkt, som er 100% godkendt inden for dansk lovgivning. Det, der er unikt her, jeg kan forklare meget om, hvordan sådan en her virker, men det vil jeg ikke bruge så meget energi på, men den kan fjerne enhver partikel, uønsket partikler på en given overflade. Her i dag der vil vi prøve, hvordan man renser graffiti af murstensvæg, og vi vil også prøve at rense en sokkel. Det, der er unikt også, det er, at når vi renser af, så har vi faktisk et specielt støvsugerhoved på her. Laserstrålen kommer ud her, og så renser man overfladen her. Og der er så en speciel mundstykke på, som sidder til en støvsuger, så vi fjerner faktisk og suger alle de der uønskede partikler op. Når man snakker om at skal fjerne maling fra eksempelvis en sokkel af, hvor der er PCB i dag der er sandblæserne, når det er et meget stort arbejde. Her kan du faktisk stille og roligt køre henad med den her, og så kan du fjerne maling og opsamle PCB i løbet af meget kort tid. Når man arbejder med laser, så skal man selvfølgelig have nogle specielle briller på. Det er derfor, at hvis I kan se mig nu, så har jeg så nogle specielle laserbriller på. Og her er så nogen, der er kommet til at skrive graffiti på en murstensvæg. Og nu skal I se, hvor hurtigt man kan fjerne graffitien igen. Motorcykeldele. En gammel olietank fra en gammel Harley Davidson, som ser lidt ud af helvede til, men lad os se, hvad vi kan gøre ved den. Okay. Og en gammel lygte, der har ligget begravet i mange år. Og andre gamle og rustne bildele. Det vi gør med laserrensning, det er jo, at vi fjerner de partikler, som er på en given overflade. Det resulterer også i, at hvis man kigger tæt på her, så kan du faktisk se, at emnet stadigvæk har en struktur. Og den struktur, det er jo fordi, at emnet er begyndt at ruste. Og da vi ikke rører overfladen, eksempelvis hvis du har fået en sandblæst, så vil du have haft fjernet noget af overfladen, så den har haft en lige eller en almindelig eller en glat overflade. Det får du ikke her, fordi at igen et bevis på, at vi ikke rører overfladen, så vi fjerner bare de partikler, som ikke skal være der, og derfor får den her struktur.